Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi med dette... Det er fine skin, det er det jo egentlig ikke. Det er dette skin. Hun er lidt... Ja, det ved jeg ikke. Det er mærkeligt, altså. Det er ikke så galt in-game, fordi der ser man ikke hendes ansigt. Så ligner det bare sådan en Roblox. Det gør det ikke engang, fordi det er mere firkantet, men... Det er ikke, hun har lavet modellervoks på en eller anden måde. Og det er... Ja, hun... Ligesom Playmobil-figur, det er det, hun ligner. Det ligner rigtig meget en Playmobil-figur. Bare uden frisyren der. Hvis det er nogen af jer, der ved, hvad det er, det kan også godt. Jeg ikke gør det, når jeg leger meget, meget med. Det er jo lille. Det er ligesom Lego. Så ja. Yeah. Vi spiller med det her. Det gik også... Vi startede godt, så gik det lidt skoft. Og så gik det lidt bedre til sidst. Og så smed nu for mig, fordi jeg skulle spille CSGO. To stat. Men ja. Yeah. Enjoy the video. Oh, han er forvirret om her. Han er knocked. Jeg ramte også hende der AI'en der. Jeg har fået to kills med den her Nufi. Jeg hader den stadigvæk. Den er lort. Wait, hun er... I sidste august? Det er den nyt, er det ikke? Jo, det ved jeg ikke. Vi har aldrig fået dræben, tror jeg. Men... Det er da meget lækkert. Fordi så kan man jo lige... Så sker der ikke noget ved, at man nakker hende. Nå, hvor skal vi hen? Vi er faktisk lige med i zonen. Vi bliver bare. Ej, lad os lige tage mod det spejre. Ja, lad os komme et eller andet sted. En bil. En bil tilbage. Det er nok. Hvad vil du gøre, hvis du får at vide, der kommer en bil tilbage? Hvad? Ah, okay. Så er vi også væk med det problem. Der ligger en grøn makeshift der. Det er som at det ligger. Nok. Joink. Dragget. Oh. Jeg er nok med du er 13 fall damage. Det var ikke meget. En bug. Hvad er det nu lavet? Wait. Er det en bug? Jamen er du god til at finde, faktisk. Jeg kan... Er en mere her? Jeg kan ikke komme ud af frakønne. Wait. Er du helt fanget? Jeg kan ikke komme ud. Der kunne jeg komme ud. Nice, det er sådan en usynlig labyrint. Det er mere spændende. Hvor der er nogen i den her bygning, jeg stadig har markeret åbenbart. Da vi startede gamet. Jeg føler, at markeringen de plejer at forsvinde. Det tror jeg, de gør. Men det her game, det er åbenbart bugt. Hvorfor der regner? Jeg havde ret, okay. Du har 1 HP. Det har jeg faktisk. Laver vi lige switcheroo, og så tager han dig i stedet for, det er mega smart. Han er meget low. Okay, nice. 88 ud. Han dør der i fall damage. Nice. Der er også en derovre. Jeg tror, han løber med dit skoft skin på. Siger du, at mit skin er skoft? Ja. Okay. Jeg tror også, det er det, der er meningen. Det er det nok, ja. Man kan få et skud på en. Der er en helt op ved os. Ja, jeg sendte. Nej, det gør jeg ikke engang. Han er arm 124. Nok. Der er en hvid, ham der kommer ud af zonen. Katten, nok. Bare ikke. Ja, kom ind. Ej, han har også hvid ham der. Hvad er det, man siger? Wait, what? Jeg fik ikke engang brugt den guldpump, jeg fik. Fuck, det var et godt game, det her. Ja, vi kom ikke meget. Selvom vi... Nej, men vi fik mange kills. Ja, vi fik også forsøget, tror jeg. Ja. Hvorfor ser dit skin ikke skoft ud, når du rager? Jeg skulle lige til at sige det. Det er sådan noget, det... Mit ser meget mere skoft ud end dit. Ja. Hvis det er sådan... Hvad er det? Når man tager en selfie, må, yes, når der er en, der tager et billede af en. Så er det dig, som bare ligner en emo på... Jeg ligner den anden version, uanset hvad. Nej. Oh my god. Jeg synes, det ligner lidt... hendes backpack ligner lidt ansigt. Hvad siger du? Hendes backpack ligner lidt et ansigt. Det synes jeg er noget... Sygt noget at sige, men så... Ja, din røv en backpack. Det synes jeg, man kalder det, fra nu af. Okay. Det er da en backpack. Den sidder bag dig, og du kan putte ting i den. Jo, det kan man da. Kan du ikke se, det ligner et ansigt? Sådan et creepy ansigt. Jo, det kunne man godt mene. Ja. Det kunne også ligne en backpack. Det kunne det også. Men det ligner også et ansigt. Det er også bedre. Så har du også noget, der facer i. Hvorfor fanden? Okay.
Ja, det er jo lidt. Han er cracked. Jeg tror, vi sådan prøver at sneake for at lede for hinanden, og så fandt vi hinanden samtidig, og så... Oh, shit. Men er den først kommet? Hvornår den kommet? Den her sæson. Ja, den var der ikke den gang. Bare jeg burde have ved det her. Jeg synes bare, jeg har været nok... Jeg har gang til, at jeg burde have set. Jeg ved faktisk ikke, hvad sådan... procenten er for, ja, for de spawner. Der er hård mund. Nogle gange så tænker man, hvordan fanden er det, jeg havnet der, ikke? Altså, man mærker ikke, men... Ja. Yeah. I know what you mean. Selv når man er dybt hård mellem tænderne. Som sådan, man ved godt, hvordan det havnet der, men hvorfor det havnet der lige der? Hvorfor man skulle mærke det nu? Det er jo... Oh my god. You stupid. Ja. Wait, hvad fanden? Jeg står sgu da en lama. En taco-lama. Jeg har været inde i det hus der. Jeg står sgu da her og kigger. Cool guys, don't look at the explosions. Er det også en eller anden meme, jeg ikke har set? Det er bare sådan en gammel ting. Det er bare sådan, jeg tror, det er sådan en rigtig gammel meme. Okay, okay. Der er ikke nogen... Jeg tror bare, det er sådan, fordi actionfilm og sådan noget, så kigger de aldrig på eksplosionen, de kaster det sådan, tager de cigaretten ud, kaster den ned på benzinen, og så går de stille og roligt væk og ikke kigger på det, og så eksploderer den. Ja, det er nok. Med solbriller. Ja. Og i slow motion. Ja. Så længe du ikke kører væk i en taxa, så burde du være god. True. Men er der lige en bil nogle steder? Det er så det. En taxa. Ja, den tager vi ikke. Det er fandme fedt, svarlig en bil der. Jeg går ikke på lov til det nu, for det er bare et gæt. Ja, de er begge for mig. Folk over det hele jo. Han var ellers kongen af edit ham der. Ja, jeg tror han vil lave en dør. Jeg tror, han fejl. Vent, kig op. Sådan der. Okay. Jamen, jeg har fuld nu. Det er helt fint. Mange tak. er det nok? Ja, jeg tror, det er rigeligt. Eat! eat. Der er et big shield derinde. Terra! Tæt op på himlen, ja! Jeg synes bare, der er en stavelse med hendes navn. Jeg synes ikke, det er så kort. Tarana, okay. Der er en 9 mechanical bars. What the heck? Du er en gamer? Du er en grinder? Åbenbart. Du er bare på grinder? Det er every day. Også i weekenden. Specielt i weekenden, faktisk. Så bare gå højt op, og så giver din ud over. Kæft, det er smart. Og du dør fall damage. Jamen, problemet er, jeg skal jo lige op, så. Mate! Jesus, okay. Kan jeg ikke dig der? Ja. Er det nok? Han er på min bælse, tror jeg. Jamen, nu vil vi nakke hende bare. Jeg kan ikke skyde her. Okay, super. Sådan. Sådan der, hun død. Hun lander i træ. Nej, fucking træ. Altså, jeg synes på papiret var det en rigtig god plan, ikke? Ja. Jeg har set folk gøre det. De trykker bare én gang og så død. Ja, det gør vi ikke. Draggle. Ah, nej, han kører duel ham med nu, han nok. Han kender metaen. Det gør han. Han har givet 108. Jeg er ikke pil! Jeg kommer med pile. Give me piles! Ja. Piles of shit! Thank you. We are going pretty slingslong, actually. From Bangladesh. Jeg kan også have bål her. Nej, det er det ikke. You have to throw me props. Ej, nej, Nufi. Jo, måske. Mate! Værsgo. Jesus, du er sparsomlig med dine flopper, mand. Ja, meget. Vi syder rigtig meget for mig. Jeg vil ikke miste dem. Du vil hellere miste mig. Det er lige før. Jeg røg direkte ind i første hus. Jeg er jo blevet laseret af helvede til. Trappe gaming. Bottom bomb. Trappe gaming. Bottom bomb. Det er ikke vores væg. Nej. De
De har knækket koden, Nuffy. Åh, oh, nej. Jeg havde rigtig meget på deres skin, da jeg så det ikke. Men det er fordi, jeg kiggede på hendes ansigt. Nu kan jeg ikke se hendes ansigt, så er det faktisk ikke så galt. Jamen for din vinkel, er det godkendt? Meget smooth, vil jeg sige. Wow! Ej, du har nogle flotte pupiller nu, Fy. I see big eyeballs. Okay, ham der, han flygtede bare fra mig. Jeg ved ikke, hvor han er nu. He's afraid. Around. Nej, det er ikke sådan. Nej, det er ikke sådan. Jeg tror, det er sådan noget. First I was afraid. Around. I was petrified. Okay, stadig ikke den. Nothing's gonna... Jeg hænger med den bil, der. Vent, er det en pump, der ligger deroppe? Det tror jeg, det er. Det er det. Oh. Der er to derovre. Ja. Der er tre derovre. Der er en, der er to, der er tre. Der er en pump. Nå, så sagde du to den. Jo, nu fed, det er ikke en pump. Du har skammet mig. Nu fed. Mate, jeg ved. Crack! Bitch! Det er en, du dør. Kan du da en pump? Oh, nice. Godt call. Der er en stor penis. Oh. I like. Nej, okay. Har du raketter? Nu gør jeg noget godt. Det bliver vi glade for. Jeg skal have min revenge. Er folk her? Det er måske, når jeg har bygget en væg. Kønnes revanche. What? Noget? Hvad fanden var det der, han lavede? Jeg er lige ved dødt til en russisk bot. Nå, jeg skulle til at sige, hvorfor er det, han bare lige der rundt? Ja, det er sgu da mig. Det når vi nok ikke heller. Jo, vi skal ikke... Det kan vi godt. Kønne, hvis vi tager damage, så dør vi. Det gør vi ikke. Jo, vi må ikke tage noget som helst damage. Det gør vi ikke. Nu har jeg. Here we go! Har du også fuldt dubstep på din? Nej. Hvis vi mister damage nu, så er det faktisk din skyld, skal du tænke på. Nej, jeg har hele tiden sagt, det er dit. What the fuck? Jeg surfede bare. Det var battle passet. Raven altså, ting længere. Tag mit damage, har det dit. Skal I se, om hun har noget spændende? Drift! Det var alle penge med. Blokér! Jeg nåede. Phew, det var lige ved, vi tog zone damage. Ja, det var fandme selv på. Jamen, 100. Jeg skød efter nogle andre også. Han har givet 89 derovre. Ham 130. Nok. Cracked. Jeg har bare fejlet fremad. Det er også bedre. Og jeg er en på mig, hvad fanden? Hvad fanden, mand? Jeg kommer over dem. Ja. Der er der yeetet op, nope, det var ikke dig! Han er fucking crazy om det. Ja, yeah, okay, hvad? Han er ikke god. Nej, men han er mere liv. Jeg kan ikke få dig op her, kan jeg? What? Hvor bliver du både? Jeg ved ikke engang, hvad det er. Jeg tror, det er de andre, selvfølgelig. Nå, men jeg bogede mig selv afsted, og så døde jeg, og så blev jeg ramt af en shockwave-bog i luften. Ah. Destroyed. Oh, fuck. Masser liv. Ah, ja. Ej, du nåede ikke at... Du nåede ikke at komme op i luften. Noget skyder lige inden. Du er den svedigste sandal på markedet. Det var sødt sagt. Jeg småsveder faktisk lige nu. Jeg har ikke sandaler på. Det synes jeg simpelthen er for dårligt. Ja, men måske lidt, ja. Det kan jeg godt se. Åh, dagen op på taget her. Han er... Knocked. Wow. Jeg skadede ham seriøst 3x33. Jeg har ham en gang, men det er så sådan... Så kommer kønne special. Ja, men det er så uden first hit accuracy, så det er okay. Den anden er under dig, i pyramiden. Han har P90 i guld.
Han har en pin. Hallo. Han har en pin. Han har en pin. Han har en stor pin. Og det burde han ikke. Hvordan han har fået en stor pin? Det er på nuværende tidspunkt. Nej, når vi er spawnet. Det er også det. Hvad er det for noget? Down. Så tænker jeg, så stopper vi den der. Jeg går ind i det garage. Der er en lama. Og jeg er selvfølgelig på lama nu. Okay. Fordi man har en... Så man, ja, fordi... Jeg synes, jeg bliver solgt her. Jamen, det gør du også. For en lame. Ja, sådan er det. Det er prisen. Jeg skal nok skrige højt, hvis det er. Okay. Men så cutter jeg ud, så jeg skriger lige lidt mindre end højt. Det lyder som en fantastisk idé. Så jeg kommer nok til at sige... Fynne, hvad er dit nødkald? Det ved jeg faktisk ikke. Okay, det løber ind her. Det var en AI. Ja. Du må ikke dræbe mig, før du har sagt dit nødkald. Det er for sent, jeg har kørt om over. Jamen, jeg har ikke lige... Det var føde dejlig, stærke Nufi, at du sidder og kommer og redder mig. Ikke så fængende måske, men... Det er langt, synes jeg. Ja, jeg har nok også glemt det, når det er... Det går mit kald, det er bare det, jeg plejer. Det er bare, jeg er død. Gode gamle. Hvad er der mat, sagde han? Ej, Nufi. En svømmende lama. Den druknede faktisk nærmere. Jeg fandt flere shockwaves. Og det er fedt, det ligger fire. Jo, det kan man godt, okay. Jeg kunne godt. Jeg ikke hvorfor den ikke virkede mig. Og det fik jeg ikke holdet den inde. Okay. I am kind of stupid, yes. It's not the first time in the history that Kynne is being dumb. Nej, det er det ikke. Kynne is being dumb. Bam! Halleluja. Ja, bitch. Det er ham, det er så ikke det, ja. Wow. Okay, Kynne, det er lige dig mod verden, ja. Kynne mod verden. Ham den anden er ikke laser. Hvis ham der, han var laser. Han er på vej mod dig, ham der. Oh, det er dig, han er low. Han... Jeg hader han det. Han er meget low! Jeg hader den shotgun der. Jeg ramte ham 31 derfra. Med en lilla Johnny shotgun. En god shotgun. Pumpy! Holy shit. Jeg har faktisk ikke brug for animal bones. Nå. Vi gør bare lidt en tjeneste, fordi det vil dø i zonen alligevel. Er det ikke hurtigere for dem bare at dø? Det er faktisk mere smertefuldt, tror jeg. Så det er... Never mind. Det var en dyremishandler, han er ikke i næste zone. Kenny, vil du være min kone? Mm. Det var bare fordi, det rimede. Nå, okay. Så det er okay at sige nej? Nej. Nå. Jeg er også uden for zone. Det er lige meget. Jeg kan komme tilbage igen på 0,2. Yep. Jeg kan høre, at I bokser der. Det er de sidste. Let's go! Jeg røg den forkert. Kynne! Ja, jeg skød de andre væk fra Ludo. Du sendte mig 3 km ud i stormen, du og jeg havde hopfiskeffekten. Du havde set det. Prøv at klip det hele, eller hvad? Jeg ved det ikke. Ja, de går for troppet. Okay, Blum, den ene har 1 HP. Jeg har menneske. Jeg blev one-shot. Det er selvfølgelig træls. Kom en quick edit. Du ved det bare. Quick edit engelsk. Jeg ved godt, hvad du vil med det der. Ja, det fungerer bedre med en normal shockwave. Så er det der gik op farmet. Peekaboo! Peekaboo, bitch. Du må få se. Nu må være noget af chok, og så er det bare det her face, som jeg ikke kan se, der kommer frem. Det er en ugly face. Altså, det er lige før, jeg synes, det er, altså, ansigtet er mere creepy end ham der, Diamond Hands. Det var der 1. april. Altså, stonk? Ja, ja, præcis. Jeg kan næsten se, hvor langt du fyrede mig ud i stormen. Det var lige vanvittigt. Men jeg er med en ud i stormen. Og dig? Du fyrede mig ud. Åh, det... Jamen det er derfor, nu, hvad skal jeg, det er ikke så meget i den her game, men tit, når det er, at jeg prøver at sådan, lave en ny box, fordi så vil jeg så gå væk, så går der
halv sekund, så står den i samme boks som mig. Hvorfor kørte bilen over vejen? For at komme på til den anden side? Ja, det tænker. Okay. Kør nu! Hvor hopper vi? Hvor der? Wait, what? Hvad er det, fordi du har ikke, du har ikke været nede? Nå. Lå noget fra gamle Sony herinde. Ah. Og det var også et dejligt sted. Det var meget fedt. Jeg havde slet ikke noget med at være. Specielt ikke, hvis der var droner. Ej, fuck, han havde droner. Det skal bare back. Så kan det lidt bestemme lidt, hvor vi lander. Ja, det gør det lidt mere spændende. Jeg er ikke noget mod, de vandrer. Det er bare lidt voldsomt, hvis man kunne få en proximity, men det kan man så ikke mere. Det synes jeg var en del af charmen. Hvad fanden er det her for en bil? Hvorfor hyler den af mig? Det ligner sådan noget... Ghost? Når de ser Ghostbuster-bilen, tror jeg. Er det ikke... For jeg Wow. Der er ikke engang mekaniker for det. Jeg tror, det er en Ghostbuster-bil. Jeg kan løbe på den her zone. Okay. Jeg skulle lige til at... Ja, det er ikke kønt. Jeg tager en shockwave. Jeg skulle lige til at skyde en stik ned i jorden. Det havde været... det havde været stupid. Det havde været stor brain. Ja, det havde det. Ah, de ville bare væk. Nej. Hvordan fik du egentlig en stinkbue, når du fandt fra en prime? Boo. Ja, fra Quick Chest. Oh, shit. Han står derovre. Og stødes. Det er en AI, tror jeg. Ja, yeah, 1 mil. Okay, det var det. Det er også fedt at blive sniper af en AI. Okay, AI'en pakker heat. Til gengæld. Åh, nej. Det er så ikke en AI. Jo, måske. Altså, den der AI, den første pakket, altså rimelig... Godt loot, ja. Oh. Shit! Jeg sidder og skriver mig ind på Steam. Han er ramt for det her skold. Dragon den ene. Og den ene. Men der er en mere, ikke? Jo. Det er på lang afstand. En bil. Jeg tror, det er den, der stakker, sådan så jeg går væk før. Det kunne ligne den. Du har allerede et rigtig godt kendskab til dem. Ja, det har jeg. Altså, de ligner bare ikke nogen, der gider fight umiddelbart. How to spill bue. Hvorfor lander de i min røv, når du slet ikke er mit hoved? Rigtig jord er. Au. Den har rigtig gode penge. Der. En dobbelt headshot. Oh shit. Ja. Der var det mistet det bueskud der. Han har bare så gode penge ham der, jeg kan ikke komme af. Oh, big damage. Oh, ham. Du elsker at se det. Så de bare flopper så også. Ja, og ham der, han er healet op i mellemtiden. Reload, reload. Åh, oh, du har ingen mats. Nej, det ved jeg godt, det ved jeg godt. Nå, super duper. Jeg vil gerne være ham der med hans ting, men det kan jeg ikke komme til. Og det er ikke engang min. Hvor har den her bo? Jeg ved ikke, den skal sættes. Oh my god, jeg ville ønske, der var chat i det her spil. Den er winnable. Du har en bedre job. Jeg kan godt lade med at peak. Der er mange match tilbage. Han havde i hvert fald 800 metal. Så... Det er skuffet. Og han havde mere andet også.
Jeg kan ikke se mig noget. Åh. Den var winnable. Vi havde han også en big pump. Du udlod han. Så var det da det forkerte våben, han vandt på den afstand i hvert fald. Ah, det tænker jeg. Det var ikke smart. Puh, den gang jeg ikke fik fag i hans match, der blev jeg sgu lidt, lidt bange, det må jeg indrømme. Nå. Creepy skin wins again. Og det er helt i orden, at du smutter. Jeg er bange for det her skin. Vi snakkes. Det gør vi. Hej. Hej. Ja, så gik Nufi. Gider ikke spille med mig mere. Åh, så sad. Ej, vi har spillet meget. Jeg havde nogle gode games til sidst. Det gik jeg også til start med. Det var sådan lidt skoft imellem. Det var også skoft. Men nej, vandt alligevel. Ja, men det er så nok første og sidste gang, jeg bruger det her skin. Selvom... Altså, det er ikke så galt, når man spiller med det. Den anden, når man sådan kigger på det i lobbyen. Det her ser det ikke så galt ud. Men hvis man ser hendes øjne... Oh, I'm fucking creepy. Oh, ja, yeah, det er... Yeah. I don't know. Men hvis I kunne lide den her video, selvfølgelig... Du kan gerne like, abonnere på kanalen, lad os se, kan man stå pris på, og så må I have en rigtig god dag. Hej.